Når jeg kommer til broen, Fårøbroen, og jeg ser vandet og broerne, så tænker jeg næsten hver gang, hvor bor vi smukt. Og det dufter af hav og tang. Ja. Så er vi hjemme. Ja, så er vi hjemme. Vi flyttede til Bogø, fordi at vi selvfølgelig gerne ville have et hus. Vi kommer fra København, hvor vi har boet mange år, og havde fået vores første barn og andet barn, og så blev pladsen lidt for trang. Vi havde en ven, som havde anbefalet os til at kigge på hus på Bogø, så vi kører herned og kommer til den her ø, som i november mørkret måske ikke var så smuk, men de mennesker, vi mødte her, var meget specielle. Det er jo faktisk ret nemt at finde nogen, der ligner en selv hernede, fordi der er mange, der er flyttet herned af de samme årsager som os. Der er mange, der gerne også vil de samme ting, ikke? Så har man bier sammen, eller man nogle andre for os får, og så spørger man til råds. Man kan lynhurtigt finde 10 mennesker, der også synes, det er sjovt at lave en tarteletklub, ikke? Altså, der har jo mange sådan fællesskaber om at moste æbler, eller gøre forskellige ting, ikke? Fordi man har lidt de samme interessesfærer. Det er også det, der gør foreningslivet stærkt her, ikke? Men der er jo nogen, der siger, at hvis der er 3, der står og snakker uden for Brugsen, så er der en ny forening under opsejling. Så der sker jo noget hele tiden. Øen, den har jo ligesom haft en historie med, at også den har været søfartsnation, ikke? Så folk hernede er rimelig åben for kreative tanker og idéer om, hvordan man kan leve. Man kunne mærke allerede den første år, vi boede her, menneskers måde at komme og ringe på døren og spørge om, har I børn, så vores børn kan lege med, og man bliver inviteret til forskellige ting, man bliver inviteret til at være med. Det gør jo også, at man føler, at man er en del af fællesskabet, og det bliver vi faktisk hurtigt. Vi havde nok ikke forestillet os, at vi ville få så stor en omgangskreds, som vi har fået efter vi flyttede herned. Og der var så mange andre unge børnefamilier. Altså, det er jo sådan helt som blommen i et æg, at vores børn har legekammeraterne inden for øen. De ser hinanden både i skolen og i fritidsaktiviteter og på skåningen, når vi bader, eller en tur i skoven. Det giver dem jo også forældrene iblandt et helt unikt forhold til hinanden. Det er så trygt, at vores datter, som nu er 15, kan gå til fest, og vi kan lade døren stå åben, og hun kan komme, når hun kommer, for vi er ikke bekymrede for, at det kommer nogen anden ind i huset. Når de er færdige på Bogø Kostskole her, og skal ud af 9. eller 10. klasse, så er der en masse uddannelsesmuligheder i Vordingborg eller Nykøbing, og der er rigtig gode busforbindelser. Så det er inden for en rækkevidde, som er rimelig at skulle tage som teenager. Det er let at komme rundt på øen på cykel eller gåben, fordi afstanden er så relativt korte. Og alligevel har de også muligheden for at komme fra øen, ikke? Fordi der er ikke krav om, at man skal med færge. Vi har kunne få job forholdsvis tæt på. Så nogle af de bekymringer, som vi havde i forhold til at sige, kan lade sig gøre med job og familie, og stadig have råd til et hus, som vi har lyst til, det var det absolut. Vi betaler ikke særligt meget ejendomsskat. Vi har ikke noget dyre lån på vores huse. Man kan stadigvæk rejse, ikke? Det er jo dejligt at have 200 kvadratmeter i stedet for 60 kvadratmeter og sidde billigere, ikke? Ja, så pludselig at om sommeren, så har man jo ikke lyst til at rejse væk herfra. Vi elsker jo sommeren på Bogø, og det er virkelig en sommerø, så man kan jo bruge sin fritid om sommeren herhjemme, og så kan man rejse ud, når det er gråt, trist vejr om vinteren. Vi har den friske luft, vi har tranerne, der flyver over om foråret og efteråret. Så hvis man er bare en lille smule til at komme ud i naturen, ikke hænge sit vasketøj ud, det dufter frisk, det er jo lækkert. Så det her, det er ikke udkants Danmark? Nej, absolut ikke. Det er udkigs Danmark, fordi vi har jo vand hele vejen rundt om os. Faktisk på vores køkken, hvor vi står, har solopgang her og solnedgang der, og det havde vi bestemt ikke inden for lejligheden for Frederiksberg. Så det er jo på ingen måde udkants Danmark, det som foregår her på Bogø.